We leave in 10 minutes. Years ago. The court hereby sentences you to no less than 1 year. They received a punishment far more than they deserved. Now, they've reunited. You still sleep with the light on? Kevin Bacon, Dustin Hoffman, Robert De Niro, Jason Patrick, Brad Pitt. Payback time. Sleepers. Lige nu har ekspert en helt vanvittig pris på en Philips Fis mobiltelefon i et lille handy design. Køb den for kun 1 krone. Hallo? Hos ekspert. Legendary Harley Davidson. Duften for en mand. Legendary Harley Davidson. Duften af frihed. Er det sandt, at mænd har et organ, der kan vokse til 7-dobbelt størrelse? Det er sandt, pupillen. Og hvad med den her? Er det sandt, at grinesyn forsvandt fra Ny Guinea, da kannibalerne holdt op med at spise menneskekød? Er du sulten efter at få svaret? Så køb det sjove og spændende familiespil True or False. Har du ondt i maven? Spis for meget. Og du har vist alt for travlt. Bare tag et glas samarin, så går du over næsten med det samme. Det siger min far. Samarin. Naturligt frugtsalt. Genskaber hurtigt mavens balance. Multimedia-PC, det er bare lige dig. 133 MHz, 256 KB pipeline, børskasse CRAM, Intel 430 XPCI-chips, og med 10 sekunder... Er du træt af sort snak, når det gælder køb af ny PC? Så kom ind til Alcotine og vælg en ægte Amitech Multimedia-PC med masser af køreklare programmer lige til at gå til. Pris kun 9.999. Find os på internet og tekst-tv side 611. Alcotine, vi kan det meste. Spil Lotto i denne uge. Vi giver en ekstra trækning om 5 millioner på lørdag. Almindelig fjernstyring er smadderkedeligt, men den nye smarte radiostyrede turbosportsvogn fra Tobii har alle tiders magiske ret. Og med fuld turbo på både forlæns og baglæns, er det næsten som at køre rigtig bil. Det er bare meget, meget sjovere. For når du styrer din nye turbosportsvogn, kan du nemlig rigtig trylle med rattet. Stol på Tobii. Danskere, som ikke kommer til skade nytårsaften.